Jeg er gået udenfor, heroppe i mit sommerhus. Jeg er gået ud for at nyde naturen. Jeg er gået ud for at lytte til åens brusen her, lige ved siden af mig. For at nyde alt det grønne. For at nyde livet. Det er jeg nemlig blevet i stand til igen, efter alle de her voldsomme abstinenser, de har lagt sig. Så mange af jer ved, så har jeg været under udtrapning af psykofarmaka, af antidepressiv, i over et år nu. Og det er en snart 7 uger siden, jeg tog sidste dosis. Og de aller vildeste abstinenser, de har efterhånden lagt sig. Det har været noget af en tur. Nøj, hvor har jeg lært meget om abstinenser, om hvad medicinen gør ved mig, og om hvordan jeg har været nødt til at skulle kigge på, hvordan jeg håndterer mine tanker og mine følelser, for at kunne være i den her nye verden, som viser sig for mig nu, hvor mine følelser ikke længere er dulmet af medicin. Jeg har haft stor glæde af at læse Anders' bog om udtrapning af psykofarmaka. Det er blevet lidt en bibel. Der kan jeg slå op, hvis der er noget, der virker svært eller uoverskueligt. Men der er nogle helt bestemte ting, der har gjort, at jeg er kommet igennem det her. Og det har blandt andet været viden om, at det er abstinenser, der rammer mig. Det er ikke bivirkninger ved medicin. Det er ikke symptomer på, at jeg har en lidelse, der skal behandles. Det har hjulpet mig rigtig, rigtig meget. Det har også hjulpet mig rigtig, rigtig meget, at jeg har haft et godt netværk omkring mig. Og de har støttet op. Og det er sgu vigtigt, når man er i gang med en udtrapningsproces. Og mest af alt, så har jeg lært, at de svære tanker og følelser, de kommer og går. Der er simpelthen et mønster i det her udtrapning. Og hver eneste gang, jeg har reduceret, så er der kommet abstinenser. Jeg kender mit mønster nu. Og det er med kæmpe stor glæde, jeg kan sige, at det værste, det er lagt bag mig. Og nu venter jeg bare på, at det aller sidste, det lægger sig, så jeg igen kan være fuld af glæde og livfuldhed og nyde livet, som det er. Her er der god hjælp med noget at nyde, og det vil jeg gøre. Jeg håber også, at du nyder din dag derude. Hej.